Hej allesammen, det er Jesper igen. I dag der vil jeg gennemgå en af mine yndlings game types. Det er Search and Destroy. Jeg bruger altid, når jeg spiller Search and Destroy, så bruger jeg altid min MSR eller en anden sniper class. Undskyld lige hurtigt, jeg skal lige hoste, jeg er stadig syg. I den her game type, der er det vigtigt, at man forholder sig meget defensivt. Og det gør jeg altid. Det er vigtigt, at man finder et punkt, hvor man ved, hvor du ved, du kan holde øje med enemy. Altså, hvor du kan holde øje med deres spawn. Og hvor du ikke kommer for langt frem. Altså, hvor de har sværere ved at få dig, end du har ved at få dem. En anden god ting at have på, det er på din klasse, det er, Claymore. Fordi den er altid vil kunne holde din ryg. Når du sidder og defender et spot, som jeg gør, så er det meget svært at kunne holde tre vinkler. Og det gør det meget nemmere, hvis du har en Claymore, som kan holde din ryg, mens du selv holder de to spots foran. En anden rigtig god ting, det er at spille Search and Destroy ind under det, der hedder Team Tactical. Jeg skal nok også komme ind på nogle med nogle andre ting. Altså sådan, jeg tror jeg vil lave nogle flere videoer omkring selve Team Tactical game delen. Fordi det er en kæmpe stor del af spillet. Eller ja, det er ikke en kæmpe stor del af spillet, men det er en sjov ting at spille. Hvor du kommer ind på 4 eller 5 forskellige game types og sidder og spille. Og alle de 4 game types, det er rigtig sjovt at sidde og spille med dine venner. Du kan sidde, altså det, men når du spiller den her game type, så er det vigtigt, at du kan sidde og snakke med kammerater. For eksempel, altså som jeg sagde i den tidligere video, så altså alt hvad du kan snakke over, altså jeg som du kan se hernede bagved på mit spot, der har jeg gang i røgsignalerne til at til at snakke med mine eller med mine teammates. Jeg har antændt en bil der, kan I se. Nej, tilbage til det seriøse. Det er vigtigt, at man kan sidde og snakke sammen. Fordi at hvis I ikke kan snakke sammen, så ryger en kæmpe stor del af selve spillet Team Tactical. Eller kæmpe del game moden Team Tactical. En anden vigtig ting, når du sidder og spiller Team Tactical, det er at du, eller når du sidder og spiller Search and Destroy, det er de perks, du spiller med som sniper i hvert fald. Jeg spiller altid med setupet Sleight of Hand. Sleight of Hand, eller altid Sleight of Hand. Sleight of Hand, Quick Draw, Maskman eller Deadly Silence. Grunden til at jeg vælger enten Maskman eller Deadly Silence, det er fordi at med Deadly Silence, det er rigtig godt når du kommer mod en mod en situationer, som man rimelig ofte gør når du sidder og spiller Search. Og så er det vigtigt at han ikke kan høre dig. En anden ting, eller grund til at jeg så spiller med Maskman, det er sådan at jeg kan sidde og holde øje med mine enemies længe før de kan holde øje med mig. Altså hvis jeg bare skubber, og så jeg kan se ud i hjørnet, der lige kommer sådan en orange rødt-agtig tegn, så ved jeg at der allerede er en enemy, så ved jeg at jeg skal passe lidt mere på. En anden ting som også er meget vigtigt man bruger i Search, det er tålmodighed. Jeg ved ikke om det er ikke en perk desværre, men det er en ting, som er nok noget af det mest vigtige i hele gametypen Search and Destroy. Det er, at du kan sidde og sidde stille og vente og holde dit spot. Og her der får jeg så et kæmpe lag. Det er altså ikke fordi jeg er dårlig med sniper. Som I kan se, så flyver jeg lige pludselig derovre. Men en anden ting, du skal have på din klasse, det er stun. Undskyld, jeg skal nok se, om jeg kan få fikset til næste video og blive rask. Lige nu der kan jeg ikke gøre så meget ved det. Men en anden ting der er vigtigt at få din klasse, det er stunts. Grunden til de er så vigtige at gå, det er fordi at det gør at din ende eller din modstander, han både bliver til dels han bliver flashen kort tid, og så kan han ikke rigtig bevæge sig ordentligt et kort stykke tid efter. Og det er altså meget vigtigt når du spiller med sniper. Den her video den er ikke så kort, så jeg kan ikke nu igennem alle de små detaljer og sådan noget der er i Search and Destroy game type delen. Men jeg håber at bare jeg har fået altså lidt givet jer lidt. Altså som sniper, der skal du altid finde et spot, holde det spot. Du skal være tålmodig. Så perksene, de er
perksen, de er Slatter for Hint, Quick Draw og Marksman eller Deadly Silence. Alt efter hvad der sker. Eller alt efter hvad level du er i. Og det der fik jeg så mega lag igen. Men i hvert fald, det er de vigtigste ting du kan have som på som perks. Jeg ved ikke om der er mere. Eller jeg skal ikke sige jeg ved ikke, men jeg ved der er lidt mere. Også omkring bombe, hvornår du skal plante bomben og hvornår du ikke skal plante bomben og, men det kan jeg altså ikke nå. Hvis det er noget du gerne vil have, altså jeg skal lave en video mere om, så skriv det i kommentar, eller skriv en mail til mig, en YouTube mail, eller gør et eller andet, få fat på mig, send røgsignaler. Jeg sidder i min baghave og venter. Ser ud i min baghave. Nå, i hvert fald, jeg vil sætte mig ud og vente. I må hygge jer. Tak fordi I så med, og håber det har hjulpet jer. Hvis det har, så giv den en like, eller et eller andet. Jeg vil i hvert fald fortsætte med at lave den her serie, så vi ses.